Jamen, det fungerer rigtig godt. Det har fungeret over 700 gange de her 2 år, det her forsøg, det her forløbet. Og det er sådan, at når man ringer 112, ja, så sender alarmcentralen en alarm til de 9 nærmeste akuthjælper, der er omkring den her adresse, hvor der er blevet ringet 112. Og en af dem, der bliver ringet ud, det er dig, Jakob Bæk Nielsen. Hvorfor har du sagt ja til at være akuthjælper? Det er fordi, for mig, det at gøre en forskel, det er noget af det bedste, man kan gøre. Og en dag, så er der måske min mor, min kone, mig selv, der ligger på gulvet og har brug for hjælp. Og jeg ved, at der går rigtig lang tid fra, en ambulance skal være fremme på Langeland, til vi kan få hjælp. Og akuthjælperne, de er fremme i løbet af ganske få minutter, så det siger sig selv. Du har været ude 48 gange. Prøv at fortælle dem, hvordan foregår det for dig? Jamen det foregår, det er, at man kan stå og lave det, man nu bare gør i dagligdagen, og så pludselig så får man en alarm, så smider man, hvad har i hænderne, og så bare afsted. Ud og starte bilen op, og så kører man hen til adressen, hvis det er mig, der er første mand. Ellers så skal jeg ud og finde en hjertestarter, som systemet også fortæller, hvor jeg er henne. Så tager jeg hjertestarteren og kører hen til patienten med den, og så er vi 3, der agerer ud for det og hjælper til. Ja, I er i alt 3 akuthjælpere, der kommer derud, inden ambulancen kommer. Føler du, at du har været med til at gøre en forskel? Ja, helt sikkert. Det er en stor glæde at komme frem og kan se, at man virkelig gør noget for andre mennesker, der er skræmte, de er bange, de ringer 112. Og når vi kommer, så kan man se, at deres byrde på skulderen forsvinder, og de har tid til at blive ked af det, og hvad der nu sker ind i folks hoveder, ikke? Ja, med til at redde liv. Altså, hvordan ser du på, at det ansvar ligger på dine skuldre? Jamen, det er jo fantastisk. Altså, det tænker man ikke på, når man står i situationen. Man kommer ud, og man ser det, så går man bare i gang med det, man har lært på førstehjælpskurser. Så handler man ud fra det, og har en rigtig dejlig fornemmelse bagefter. Henrik Schjærgaard, 2 år har det kørt. Ja. Hvor mange mennesker er blevet reddet af det her? Jamen, vi ved jo ikke sådan helt præcist, hvor mange af det har reddet. Men det har i hvert fald nok hjulpet rigtig mange til en bedre tilværelse her bagefter. Og en evaluering omkring, hvor mange det har reddet direkte, den kommer senere, når hjertemedicinsk afdeling inde på UH, og vores data de bliver samkørt. Så kan vi se, hvad resultatet siger. Men altså, I er sikre på, at det har reddet menneskeliv, det her. Hvordan ser du på, at I skal have det her ansvar? Er det ikke det offentliges ansvar? Jo, det er måske nok det offentliges ansvar, men man kan ikke være på hvert gadehjørne med en ambulance altid. Og vi har en statistik, der siger, at 10% overlever hjertestop her i Danmark. Og den synes vi, at den vil vi gerne være med til at højne. Og det tror vi kan. Vi tror, at hvis man indfører det her system, så kan man måske komme op på 20 eller 30%.